De fleste elever i både skoler og gymnasier, de aner jo absolut intet om, hvad de kan bruge faget matematik til i det virkelige liv. Derfor der vil jeg lige om lidt illustrere, hvordan jeg for en række år siden, jeg tror det er nok efterhånden en 8-9 år siden, udviklede en meget simpel matematisk formel, som viste mig præcis, hvor meget jeg skulle satse på henholdsvis 1 kryds 2 i forbindelse med oddsning, for at tjene penge, uanset kampens udfald. Så med andre ord, så lykkedes det mig altså ved hjælp af forholdsvis simpel matematik at udvikle en rigtig pengemaskine. Så hvis du stadigvæk er nysgerrig i at se, hvordan den virker, jamen så følg med. Lad os lige se på det her odds-system, som jeg har fået udviklet for en række år siden. Og vi tager udgangspunkt i fodboldkampe 1 kryds 2. Hvis hjemmeholdet vinder, så hedder det 1. Hvis der er uafgjort, så hedder det kryds. Og hvis, hvad skal vi kalde det, fjenden vinder, så hedder det altså 2. Så vi antager, at vi har fået fat på 2 eller 3 forskellige bookingfirmaer, og vi har indsat de her forskellige odds på deres respektive pladser. Så der er et bookingfirma, som giver pengene 2 gange igen, hvis hjemmeholdet vinder. Et andet giver pengene 1 gang kun tilbage. Det vil sige, at vi får bare vores penge retur igen, hvis der er uafgjort. Og hvis fjenden vinder, jamen så får vi pengene 2 gange retur igen. Så det er altså de her forskellige odds, som jeg har indsat på deres respektive pladser. Vi antager, at vi har 200 kroner i lommen. Det er ikke helt sidst på måneden endnu, så vi har stadigvæk nogle penge til overs. Og lad os lige se, hvad fodboldsystemet fortæller os, vi skal satse. Det er altså den optimale kombination, når de her odds de er sådan her, så skal vi altså inddele vores samlede væddemål, så de er 200 kroner på den her måde her. Så en 50'er ryger på 1, 100 kroner ryger på kryds, og en 50'er ryger på 2. Så lad os antage, at hjemmeholdet vinder, ikke? Det er jo fint nok, vi får pengene 2 gange igen, så den der 50'er, den vokser altså til 100 kroner. Men ja, lad os lige se på det. Vi har jo haft et samlet indskud på 200 kroner, og vi får kun 100 kroner retur, fordi vi har også tabt de 2 andre jo her. Ja, ikke? Så den der 50'er, vi investerede, der får vi altså 100 kroner retur igen, men altså vi brugte jo 200 kroner, så 100 minus 200, det giver minus 100 kroner. Så det er jo ikke så fedt det der, vel? Det er ikke det bedste. Så de her odds, de er altså ikke ret gode. Så i det her tilfælde, der skal vi ikke investere penge i det her. Men hvad nu hvis vi finder et tredje bookingfirma, som ikke giver os pengene retur 1 til 1, men lad os antage, at vi får pengene retur 4 gange her. Og her der får vi pengene retur, lad os bare sige 4 gange. Så her 1000 kroner, hvis vi indsætter 1000 kroner på den her måde her, og der bliver uafgjort, jamen så får vi jo 1000 kroner retur igen, fordi at vi får pengene 4 gange igen, når vi har sat 250 kroner. 250 kroner gange 4, det er 1000 kroner. Men vi har jo også investeret 1000 kroner, vores samlede indskud det var 1000 kroner, og dem har vi altså fordelt på den her måde her. Så vores samlede investering det var 1000 kroner, og vi vinder 1000 kroner, så den samlede gevinst det er i det her tilfælde 0 kroner. Vi får ikke noget ud af det, men vi taber heller ikke noget jo ligesom sidst. Så det er da helt klart den rigtige retning det her, det går. Lad os antage nu, at her der får vi pengene 3 gange igen, så nu hedder det altså 3, 4 og 4. Vi har altså andre over fundet et bookingfirma, der giver pengene retur 3 gange igen, så fremt at hjemmeholdet vinder.
Så ja, nu antager vi lige, at vi har fået SU, så vi skyder sgu lige 2.000 kroner ind. De 2.000, de skal altså fordeles på den her måde her. 800 på hjemmeholdt vinder, 600 kroner skal fordeles på uafgjort, og 600 kroner skal fordeles på, at fjenden vinder. Lad os antage, at fjenden vinder, jamen vi får pengene 4 gange igen, så 600 gange 400, det giver 2400 kroner. Og samlet indskud, det var 2.000 kroner, så vi vinder alt i alt 400 kroner. Og I kan jo se, det er jo fuldstændig lige meget, hvad vi havde ved på. Altså med hjemmeholdt vinder eller uafgjort, ikke? Det giver fuldstændig samme gevinst, uanset hvad det er. Fordi her, der havde jeg jo investeret 800 kroner, jeg får pengene 3 gange igen, 800 gange 3, det er 2400. Her, der havde jeg investeret 600 kroner, jeg får pengene 4 gange igen. Hvis det var uafgjort, jamen det er jo også 2400 kroner, og mit samlede indskud, det var 2000 kroner. Så samlet set, der vinder jeg altså 400 kroner. Så det her, det er altså et fodboldsystem, som jeg har brugt for rigtig mange år siden. I starten der brugte jeg rigtig mange timer. Jeg tror, jeg har registreret mig hos mange forskellige bookingfirmaer, måske en 25-30 stykker. Og så sagde jeg hver dag, jeg brugte et par timer på at indsætte de her forskellige odds. Og hver gang, der var grøn her, jamen så tog jeg mit indskud og fordelte det lige efter, hvad systemet fortæller mig, at jeg skal fordele det efter. Så ja, det var sjove tider, og jeg tjente også lidt penge på det. Men i takt med tiden, så synes jeg, det var svært og svært at finde de her gode odds, der gav de her grønne tal i bundlinjen.